Ja, jeg vil bare fortælle om en idé, som går ud på, at det er en koncert, og op til koncerten, så beder man folk om at komme til deres tabletphone med. Ved indgangen, så bliver de spurgt om, så tager man et billede af dem, og så får man deres mobils IP-adresse, den aktuelle IP-adresse. Og de er blevet bedt om at downloade et program, der hedder TouchOSC. Og når de har det program i deres tablet-phone, så kan de, så vil der komme en IP-adresse frem. Den beder man om at få, og man noterer et deres IP-adresse ned, og to, man får et foto af dem, som så er knyttet til den IP-adresse. Det sker så det, at de ser en koncert, en ganske almindelig koncert, det kan være en hvilken som helst koncert. Undervejs så har de mulighed for med deres mobiltelefon at trykke på en knap, hvorved at en computer optager noget lyd fra præcis det sted. Og det kan også være, at man kan gøre sådan, at de kan vælge, hvad for et instrument de vil optage på et givet tidspunkt. Der optager de så, eller de trykker på en knap, så når en computer optager et stykke af koncerten, det instrument, der spiller. Når så koncerten er slut, når den, hvad skal man sige, den komposition er over, eller improvisation, eller hvad det er, de laver, den er slut, jamen så har hver publikum, som har sådan en tabletfon med den mulighed, de kan så improvisere over deres lille lyd, som de har synes var fed. Der sker så det, at fordi vi har et foto af personen, så kan man have en stor skærm, og på den skærm, der kan man så have et foto, der dukker frem, når en person aktiverer sin lyd. Det, som personen kan med sin lyd, det er at panorere, skrue op og ned, og før der kan ske noget, så skal vedkommende tale i en mikrofon i sin mobil. Jeg håber at kunne få det til at virke. Det skal jeg lige have tjekket, men det skulle ikke være umuligt. Med den tale har den her person så mulighed for at kontrollere sin lyd. Altså med tonehøjde og varighed og rytme og den slags. Det vil sige, at han eller hun taler i sin mobil, hvorved den lyd, som han hun har valgt fra koncerten, bliver formet på en særlig måde. Det kan selvfølgelig kombineres med musikken, det kan overlappe med musikken, det kan afbryde og kommentere, og der er alle mulige former for interaktion muligt. Ja, det var bare den idé, jeg skulle huske at have noteret ned. Tak for det. Hej.